Tak for det. Ja, jeg skal på vegne af Venstre her i Brønderslev Kommune byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til et noget, lad os sige, utraditionelt grundlovsmøde med noget andet tema, end man normalt plejer at have i de her sædvanlige skoletaler omkring vores demokrati her i landet. Normalvis afholder vi jo grundlovsfest på Anderhøj sammen med Frederikshavn Venstre, men vi kom lidt sent ud af starthullerne i dag, eller i det her år i forbindelse med arrangementet. Så vi er en lille gruppe af arrangører, som har taget os sammen til at lave det her grundlovsmøde. Vi er nemlig nogen, der har skudt tilbage hen over året med en blanding af slet skjult afmagt og bestyrelse over konturerne af den noget aparte politisk dagligdag, der udspiller sig, særligt på landsplan i den her tid. Navnlig interessen for den her endeløse strøm af personsager, som synes at have taget magten fra egentlig pragmatisk politik. Og vi har spurgt os selv, om det er et demokratisk problem. Vi kan jo i flæk vælge Thorning-sagen, Nielsen-sagen, og ikke mindst i det her regi, Lars Løkke-sagen, som jo kører stadigvæk og skygger for noget langt vigtigere. Og det kan vi også debattere senere. Vi har ønsket at tage en debat om det er tid til selvretssagelse blandt politikere, blandt vælgere og pressen omkring, hvordan den her treenighed den fortsat skal tage vare på de helt elementære og demokratiske principper, som vi her i landet jo har slået tradition. Så vi har derfor indbudt et repræsentativt udsnit af lokale politikere til at indgive for at sige, hvordan de håndterer deres politiske liv. Og det er blandt andet Michael Klitgaard, borgmester, ingen yderligere introduktion nødvendigt, Anders Broholm, folketingskandidat og politiker, byrådspolitiker i Frederikshavn, og sidst men ikke mindst Martin Bæk, regionsrådsmedlem og kommunalbestyrelsesmedlem. Vi har ikke indført kønskvotering, men det er helt naturlige årsager, unaturlige årsager, at kun er mænd, der er blandt debattørerne. Vi har indbudt jer til at kursere over moral, etik, tillid og ikke mindst mistillid i forhold til mellem borgere, politikere og presse i dag. Og vi har bedt jer anskue den politiske debatkultur og overveje den påståede skræntende ideologiske forankring, om det er en realitet og om det er et problem. Og så har vi opfordret dem til at kommentere, om man bare skal acceptere pressens hets og arbejdsmetoder, som det foregår i dag, som et virkemiddel, man bare kan lære at leve med. Og så har vi til lige ønsket, at panelet berører den påstand, at der blandt politikere er for lidt interesse for indhold i politik, og for meget i processen, det vil sige det, vi kalder spin, på grund af frygt for kommentatorers kunstige virkelighed, og tage en forskud på begivenhedernes gang, jævnført løbesag. Og vi har bedt jer om at være ærlige i påstanden om, at politikere i dag bare bliver, at I tror, vil jeg huske. Jeg håber, I har forberedt på det. Programmet det er jo sådan en slags højskoleregi, kan man godt sige, med indlagt mulighed for at udbryde sang, så det ikke skal blive alt for dårligt. Morten han har lovet at akkompagnere med forbehold for misbrug. Så har vi med fornøjelse konstateret, at Kjeld Storgård, der sidder her, har indvilget i at være lede slagets gang med myndig og fast hånd. Tak for det. Og så på årets skyld, så har vi inviteret den fjerde statsmagt til at holde os lige i ørerne i dag. Det giver jeg så tre debattører anledning til at vise jeres sande ansigter, men som de rationelle og umådelige jyske individer I er, så er jeg sikker på, at I nok skal klare formiddagen i sikker skib. Og en lille ekstra oplysning. Kaffen koster 30 kroner, for vi har ikke fået landsorganisationen til at så vil jeg endnu gang byde rigtig hjertelig velkommen, og håber, vi får en velkomst. Ja, ja, tak. Tak til Lone for introduktionen til vores gode møde her. Det er jo grundlovsmøde, og derfor er vi også nødt til lige at dvæle lidt, hvorfor vi egentlig er her. Vi står her med noget, der hedder brydningstider
Det er faktisk et jubilæumsskrift fra Sæbekredsen, der blev udgivet tilbage, fordi kredsen den var 75 år tilbage i 1889. Så det er en gammel tradition, vi har med de her grundlovsmøder. Så det er dejligt, at man i Kommuneforeningen tager den her stafet op og holder møde her i dag. Vi skal have det med debat, vi skal have det med taler, vi skal have en fornuftig dialog omkring alle de her forhold, som vi lige er en del af. Jeg prøver at styre det på den måde, at vi selvfølgelig følger programmet. Nu skal vi have de her 3 spændende taler, hvor vi hører lidt om, hvordan man ser sig selv, og hvordan man gerne vil have, at andre ser, hvordan politikere skal arbejde. Hvad er det for nogle krav, vi kan stille til politikerne? Men så skal vi selvfølgelig også have et debat bagefter. Det er op til jer at sparke indholdet væk, og jeg håber, at vi får givet i det meste af det, vi har lyst til at få sagt her i dag. Jeg vil ikke sige mere, bare gå videre til næste punkt på dagsordenen. Vi har et punkt, der hedder Anders Borgholm. Og vi skal først sende en tak. Vi synger en tak. Vi synger lige for sangen med, og der var tryk på, det var fint. Anders Borgholm, ordet er ikke. Tak for det. Ja,
Tak fordi at jeg får lov til at komme og være med til at tale her til premieren på grundlovsmødet her i Brønderslev på Udlund. Det er jo ikke et helt almindeligt grundlovsmøde, som nogen også har slået af til, men derimod et møde med et tema, og et modigt tema, synes jeg også, det er. Vi har fået lov til at vælge en sang forud for vores tale. Hver især har jeg valgt den her livstræet, som vi lige har sunget. Jeg synes, at livstræet er en af de allerbedste højskolesange, der findes. Den er oprindeligt skrevet til et billedtæppe på Silkeborg Højskole. Hver sommer så tager jeg på højskole. Og for tredje gang i år, der skal jeg netop til Silkeborg Højskole. Ned til livstræet. Jeg er rigtig glad for sang og musik, og jeg bruger gerne et par uger hver sommerferie på at pleje lige præcis den hobby. Så mødes jeg med andre glade mennesker og synger sange, komponerer nye sange og har det rigtig sjovt. Ja, man kan jo sige, at så slipper jeg lidt væk fra den hårde kamp om magten, og som vi lige har sunget om, så får jeg lejlighed til at lege lidt i livstræets krone. Musikken er altså noget, vi er fælles om. Det er et fællesskab, vi har dernede. Et fællesskab, det defineres jo af en gruppe, der er sammen om noget, og derved har en vis samhørighed. Sådan er det også med grundloven. Den definerer også et fællesskab. Et fællesskab for os, der bor i Danmark. Vi er fælles om Danmark, sammen om Danmark. Og det synes jeg faktisk er rigtig godt. Grundloven, det er at sætte spilleregler for, hvordan vi er sammen, hvordan vi skal opføre os, hvilke rettigheder vi har, men også hvilke pligter, som følger med. Tirsdag dag, aften og nat, der fulgte jeg med i begivenhedernes gang i Danmark, ligesom så mange andre gjorde. Dramaet i Venstre, som det blev udråbt til. Breaking news. Jeg sluttede af med at have live-transmissionen kørende på min iPad, da jeg gik i seng, fordi der kunne jeg ikke holde ud at sidde foran fjernsynet mere. Fordi jeg skulle se afslutningen på den gyser, som blev sendt live. Nu er der fundet et kompromis, en fælles løsning i en svær sag, hvor Venstre har været udfordret. Venstre er stadigvæk udfordret. Jeg ved ikke, om vi kan sige, at vi har fundet en vej, men vi skal lave en vej i Venstre med formandskabet i spidsen. Og det kan vi godt, hvis vi vil. Måske kan tirsdagens begivenheder endda være begyndelsen på en ny virkelighed og fortælling omkring Venstre. Jeg synes, det er rart, at ledende venstrefolk er begyndt at tale om fællesskab. Et fællesskab i partiet. Stå sammen om de udfordringer, som vi står overfor. Piet Hein, han har sagt, at den, der tvivler på sin sag, han er slagen før sit slag. Vores slag, det står imod Thorning, Corydon, Johanne og Vestager og resten af Rød Bloks kompaner. Det slag skal vi vinde. Jeg tør ikke tvivle. Det er tid til at sætte tvivlen på hylden og arbejde i stedet. Vi kan i fællesskab som parti løfte den opgave. Venstres politik fejler ikke noget. Vi har svarene på, hvad der er bedst for Danmark. Så hvor store krav kan man egentlig stille til vores politikere, som der bliver spurgt til på mødet i dag? Ja, i hvert fald kan man stille det krav, at man arbejder for, hvad der er bedst for Danmark. Lad mig gribe lidt mere fat i det der ord med fællesskab. Fordi det har altid irriteret mig, at liberale ofte bliver udråbt som egoister og modstandere af fællesskab. Det er noget brød. For ægte liberale, der er der ikke nogen modsætning imellem at give den enkelte frihed til at skabe sin egen tilværelse, og så være en del af fællesskabet. Ikke et fællesskab kun for dem, der kan, men et fællesskab for dem, der vil. Et fællesskab eller et samfund, som tager hånd om dem, der ikke kan klare sig selv. Men man tager ikke hånd om andre ved at give dem en pose penge, parkere dem i ledighedskøen, eller på anden måde agere formynderisk. Nej, et samfund skal udfordre, stille krav og motivere til at klare sig selv og være en integreret del af fællesskabet.
Et fællesskab, der giver vide rammer for den enkelte, kan forme sit liv, som man vil. Min far, han er landmand. Han planlægger at afhænde gården. Nu her, hvor han lige er ved at fylde 60. Fordi som han siger, jeg har sparet 6 ugers ferie op, siden jeg var 16 år. Og det kan vi godt række til, at jeg stopper med at arbejde fuldtid lidt før tid. Som landmand og som selvstændig, så er der ikke noget, der hedder ud til 16 job. Eller lange ferie. Jeg kan personligt se frem til at skulle arbejde til at blive 72. Held og lykke til de elever, der skal have mig til den tid. Og det vil jeg gøre, men jeg vil gøre med glæde, hvis mit helbred holder til det. Jeg får ikke sparet 6 ugers ferie op hen over 45 år. Det er allerede for sent. Men det gør mig ikke misundelig på min far. Det gør mig heller ikke misundelig, at direktøren, der har knoklet hele livet med at skabe sin virksomhed på benene, tjener mange penge, eller at andre får tagsånden skaffer sig en stor indtægt, fordi de arbejder døgnet rundt. Og skulle der være en heldig millionær imellem, så har jeg heller ikke ondt af det. Det er jo ikke på bekostning af fællesskabet. Min far, direktøren, og alle andre mange andre har beskæftiget adskillige medarbejdere gennem hele deres liv. De har bidraget til vækst i Danmark. De har betalt skat, der kunne bruges til at hjælpe de, der ikke har kunnet klare sig selv. Det er fællesskab. Venstre vil fællesskabet. Fællesskabet i Venstre. Fællesskabet i Danmark. Og fællesskabet i EU. Så hvor store krav kan vi stille til vores politikere? Ja, i hvert fald, at de arbejder for et fællesskab, der respekterer den enkeltes frihed. Grundloven, den tillægger jo den enkelte politikere et stort ansvar. I paragraf 76, der står der, at folketingsmedlemmerne er ene bundet til deres overbevisning, og ikke ved nogen forskrift fra deres vælgere. Så i virkeligheden, så kan det ikke rigtig stille nogen krav til politikere. Men man kan jo lade være med at vælge dem eller genvælge dem. Derfor så tror jeg, at det er vigtigt, at politikere, det er noget, man er ved siden af alt det andet, man er som menneske. Jeg tror, man skal passe på med at gøre det at være politiker til en identitet. Dels er man jo jævnligt til bedømmelse hos vælgerne, og det er jo ikke så rart sådan at miste sin identitet, hvis valget glipper. Men hvis det at være politiker bliver et job, så opstår der også hen ad vejen behovet for jobsikkerhed. Og jobsikkerhed i politisk sammenhæng, ja, det kan frit oversættes til at klæbe til taburetten eller løbe efter folkestemningen. Altså gøre noget med det mål at blive valgt. Det kan aldrig være et mål i sig selv at blive valgt. Det kan aldrig være et mål i sig selv at blive valgt. Målet er at gøre en forskel. Målet er at få indflydelse. Målet er at præge samfundet. Og derfor tror jeg, det er godt at have noget at falde tilbage på. Jeg tror, det er sundt, når politikere, ligesom alle andre mennesker, har en færdiggjort uddannelse, kort eller lang. Det er også godt at have erhvervserfaring ude fra det virkelige liv. Så er det nemlig knap så skræmmende eventuelt at skulle vende tilbage til det. Man kan faktisk godt være glad for ikke at blive valgt. Da jeg første gang stillede op til Folketinget, så var jeg ikke færdig med min uddannelse. Jeg har aldrig haft et rigtigt job, bortset fra et fritidsjob i Viva. Og det er dem, de ses i Viva. Var jeg blevet valgt, så kunne jeg jo let have blevet en af de politikere på Borgen uden uddannelse og uden erhvervserfaring. I dag, der er jeg helt ærligt glad for, at jeg ikke blev det. Det er med til at forandre en, når man pludselig er en del af en arbejdsplads og har kolleger. Man oplever virkeligheden på en anden måde. Og nu ved jeg godt, at nogen tænker, at det med at være national offentlig ansat, det er ikke helt et rigtigt job. Men alligevel. Jeg bliver konfronteret med virkelige problemer i mit arbejde. Unge, som af samfundet er blevet vejledt til at tage en forkert uddannelse, som gør, at de får unødige nederlag og gør det sværere at komme videre i livet. Unge, der ikke har fået stillet krav hjemmefra, og som derfor naturligt nok synes, at det er træls, når læreren stiller krav. Hvordan lovændringer og procedurer virker ulogiske og lavet ved et skrivebord i Undervisningsministeriet. Langt fra virkeligheden. Og sådan er det jo i mange brancher. Det har nuanceret mine holdninger.
Det har ikke gjort mig mindre liberal eller mindre venstremand, kan jeg godt afsløre. Men det har øget min forståelse for det samfund, som jeg gerne vil være med til at præge. Og som kommunalpolitiker igennem 8 år, så har jeg også oplevet, hvordan lovgivningen virker ude omkring. Og nu vil jeg gerne være med til at ændre det, fordi at jeg tror på, at de erfaringer, jeg har gjort mig, menneskeligt, politisk og erhvervsmæssigt, kan bruges til at trække Danmark i en mere liberal retning. Et mere frit, sundt og velstående Danmark. Det er jo ikke nogen dans på roser at være aktiv i politik. Det har de seneste ugers begivenheder, det er så også bekræftet. Mediernes bevågenhed, det er et grundvilkår. Og selvfølgelig er der en grænse. Og må ikke også de senere dages begivenheder giver stof til eftertanke. Selv hos medierne. Men det gør det bare desto vigtigere, at man er i politik med målet om at udrette noget. Alt det her siger grundloven som sådan ikke noget om. Eller måske alligevel. Fordi det er jo den, der giver os mulighed for at ytre os. Det er den, der giver os mulighed for at stille op til valg. Og det er grundloven, der giver os et folkestyre, som gør, at vi alle kan være med til at ændre samfundet. Så hvor store krav kan vi stille til vores politikere? Ja, vi kan i hvert fald stille det krav, at de er med i politik for at ændre på samfundet. Jeg interesserer mig rigtig meget for hele det sundhedspolitiske område. Faktisk så var jeg ret overvægtig, da jeg gik i folkeskolen. Og jeg kan huske en gang, vi skulle på cykeltur. Ja, det var jo ikke sådan lige det sjoveste for klassisk cykeldreng, men vi skulle afsted. Og det gik selvfølgelig som ventet, at jeg var den, der kom sidst op af bakken. Med hjælp fra min matematiklærer, som hjælpende gav et par skub i ryggen undervejs. Det er nu ikke fordi, at det har været noget større traume for mig, det vil jeg godt sige. Men når jeg nævner det, så er det fordi, at første gang jeg stillede op til valg, så mødte jeg min gamle matematiklærer i valglokalet. Han går over til mig og sagde, Anders, husk, det kan godt være, at du ikke kom op af bakken som den første. Men du blev ved, stod ikke af cyklen, og sidst så kom du op. Og så gik han, og så kunne jeg stå der og analysere lidt på den til. Den historie er faktisk blevet ret vigtig for mig. Min tilgang er, at man skal arbejde sig op. Der er ikke nogen lette, hurtige løsninger. Jeg er til substans og politisk indhold. Jeg vil gerne ændre tingenes gang. Jeg vil gerne være med ved forhandlingsbordet, der hvor man får indflydelse. Samtidig så tænker jeg, om mængden af spalteplads er omvendt med mængden af indflydelse. Det passer selvfølgelig ikke. Nogen vil måske undertunger vil sige, at det gælder for et nu er jo socialdemokratisk folketingsmedlem, men det er undertunger. Jeg vil gerne fortælle om resultater af politiske visioner, og hvad jeg gerne vil nødt til at ændre på. Det kræver et stærkt bagland, der bakker op og er ambassadør. Det kræver, at vi står sammen og hjælper hinanden. Det kræver, at nogen vil skubbe på ryggen på vejen op ad bakken. Så hvor store krav kan man stille til politikere? I hvert fald, at de kender og har oplevet virkeligheden og vil lytte til dem, der skubber op ad bakken. Jeg oplever rigtig mange hjælpsomme skub fra mange af jer, der sidder her i dag som folketingskandidater. Mange tak for det. Og mens vi sammen cykler op ad bakken, så er der god tid til at lytte efter, hvad det er, jeg skal se efter, når jeg når frem. Det jeg hører, der optager os, det er, at vi skal have gjort noget ved infrastrukturen. Tredje bedste Limfjordsforbindelse over Egholm. Bedre bredbåndsforbindelse. Vi skal have gjort noget, vi skal have kigget på mangel på praktiserende læger, så vi også kan få behandling, når vi bliver syge i vores område. Vi skal sikre Aalborg Universitetshospital, som kan understøtte hele det nordiske sundhedsvæsen. Vi skal have gjort noget ved de vanskelige økonomiske vilkår for kommunerne, som er presset på grund af en ændret demografi. Vi skal have kigget på en bøvlet planlov, som hæmmer vækstmuligheder. Vi skal have kigget på de dårlige vilkår for vores erhvervsliv, særligt hele fødevareerhvervet, som er fare for at miste nordiske jobs, altså vores konkurrenceevne i lyset af skatter, afgifter og regelbøger. Vigtigheden er at bevare vores ungdomsuddannelser, blandt andet i Dronninglund og Brønderslev. Og at vi passer på de mindre samfund, landsbyerne, det er en vigtig del af Danmark og Nordjylland. Det er konkrete ting. Det vil jeg arbejde med, hvis jeg bliver valgt. Jeg har ikke svaret på det hele, men jeg er vant til at søge indflydelse af alliancer for at opnå mine mål, og jeg er vant til at lytte. Det vil jeg også gøre, hvis jeg bliver folketingsmedlem for jer. Jeg stiller ikke op for at få et nyt job.
Jeg stiller op, fordi jeg gerne vil ændre noget sammen med jer. Fordi kun i fællesskab kan vi skabe et stærkt mandat i Folketinget. Det kan vi takket være grundloven. Hip hurra for vores demokrati og grundlov. God grundlovsdag. Ja, tak til Anders. Det var inspirerende, og jeg noterede i hvert fald 4 svar på, hvor store krav man har til politikere, så det tager vi fat på senere. Men vi fortsætter planen, og vi skal nu synge næste sang, og det er Michael, der har valgt den sang. Og det er det, vi har på nære ting. Og hvis du spiller sådan en lille forspil, hvor vi så fanger bagefter, så går vi i gang. Værsgo, vi kan kigge over det. Tak. Det er jo hårdt, sådan at skal have 3 taler i rap, men I må jo afbryde, hvis det bliver for meget snak. En nære ting er, at de synes, at folk de skal huske at leve i nuet, og huske at skynde på, hvor godt man har det. Jeg har faktisk lært mest af ulykkelige mennesker, eller nogen, der burde være ulykkelige. Der er rigtig mange, som har svært at miste kære. Jeg kender en, der er ramt fra halsen og nedad. Han har jeg lært mig af, fordi han skynder på det, han kan, selvom det er ganske lidt. Og det synes jeg, den her sang, den minder mig lidt om, for der er rigtig mange, de jager efter, at om et stykke tid, de skal væk, de skal til noget andet. Og jeg synes, mange mennesker lever sådan i deres hverdag. Også sådan, at de for eksempel går og glæder sig til weekenden. Det er selvfølgelig ikke noget imod, men man skal også glæde sig til mandag morgen. Men man skal også huske både at nyde det, man arbejder med, men selvfølgelig også, når man holder fri. Men man skal bare huske at nyde det hele tiden, og det er der nogle mennesker, der glemmer. Og vi har det jo slet ikke så ringe generelt i vores samfund, men nogen opdager det først, når det er for sent. Og det synes jeg er trist. Men det er jo ikke fordi, jeg vil stå her og være trist. Og som vi nu er blevet spurgt om i dag, hvem skal man så vælge til noget politisk? Og der har jeg valgt det emne, der hedder en, som jeg selv, nu skal jeg ikke kigge på mig, fordi sådan en skal jeg ikke vælge. En, som jeg selv. Fordi det er jo det, der drejer sig om, når vi har en grundlov, der siger, at vi har et demokrati, hvor alle de er med til at have friheden til at bestemme. Så er der ganske vist nogle ting, vi siger, der er der nogen, der skal repræsentere os. Der er der nogen, som vi godt vil have til at fortælle det, vi synes, for det er svært at sidde alle 5 millioner mennesker sammen i samme rum. Og der tror jeg faktisk, at det er vigtigt at holde fast i, at man fælder nogen, som man kender. Det er jo blevet lidt sværere i dag. Det er faktisk blevet ganske svært. Fordi
mange gange så dem, der er med i politik, det er den større kommuner, og der er langt over til ens folketingskandidat. Man mødes ikke i forsamlingshuset. Det er dejligt, ja. Men i gamle dage, nu skal jeg jo ikke stå her længe efter gamle dage, når jeg siger, at vi skal møde nu. I gamle dage, der mødes man ofte med dem, som man valgte. Det betyder også, at man kendte dem. I dag så kender man dem igen i medierne. Nu kigger jeg ned på Søren dernede, fordi han tegner så et billede. Han tegner et glansbillede, hvis han synes det, eller et hadebillede, hvis han synes det. Og så vælger vi et glansbillede. Vi vælger et billede af noget, der ikke passer. Måske. Og det synes jeg faktisk er lidt uheldigt, fordi der bliver tegnet billeder. Og de billeder, dem tror vi mere eller mindre på. Det bliver også for nogle politikere lidt let at forsøge selv et billede af noget, der måske ikke er helt rigtigt, ikke er helt ægte. Det synes jeg er et stort problem. Fordi hvis man får sådan nogle billeder til at køre, de kan være onde eller gode, så er det jo ikke rigtige mennesker, som man kan have tillid til, som man så vælger. Og jeg synes faktisk, at den her Lykke-sag, den har været med til at tegne et billede. Det kan være selvforskyldt. Der er mange, der snakker om dårlig pressehåndtering. Det er jo rigtigt. Det er dårlig pressehåndtering. Men det er et problem, fordi man får historien til at køre, og de bliver med de medier, vi har i dag, så bliver de hurtigt forstærket i alle retninger. Det så vi også, dengang Venstre havde meningsmålinger med 33 eller 35%. Jeg tror faktisk, at flere advarede og sagde, lad nu være med at gå og vælge noget på ærmet. Og det er godt. Det er jo det samme Lykke, han gjorde. Og det er jo sådan lidt et problem faktisk, fordi så piller man det ned igen. Og den der ægthed, hvordan folk faktisk er, den synes jeg er vigtig. Og jeg synes, det billede, der bliver tegnet, det tit er forkert. Og det kan godt være svært at genopbygge den tillid. Nu ved jeg, at i toppen af Venstre, der arbejder man med at skulle besøge Rødderne. Synes jeg er et rigtig godt initiativ. Jeg håber, de kommer rigtig meget omkring. Og jeg håber, de hører rigtig godt efter. Fordi man skal nemlig høre efter i mange situationer. Man skal høre efter græsrødderne. Man skal høre efter os. Ja. Det er ekstremt vigtigt. Men man skal ikke høre efter alting. Der var engang en myrekoloni. Og den her myrekoloni, de havde arrangeret en konkurrence. Og de unge myrer skulle afsted. De skulle op på toppen af de bjerg derovre. Og alle sagde, det kan ikke være så noget. Det er jo muligt. Og der startede en helt flok unge myrer ud. De friske. Afsted med 100 styk. Op mod bjergtoppen. Og de andre, det kan ikke være så godt. Det går aldrig godt. De er altså på. Efterhånden faldt en del fra, så faldt den anden fra. Det var faktisk hårdt det her. Der blev færre og færre. De kom længere op, der faldt flere fra. Til sidst, så kom en tilbage. Han måtte videre, og alle sagde, det kan ikke være skørt. Nej, det går aldrig godt. Det er umuligt. Det kan ikke være skørt. Han er videre. Og til sidst, så var han oppe på bjergtoppen. Det var den vision, vi har. Og alle klappede og var tilfredse og sagde, det var godt nok flot det der. Han svarede ikke. Det viste, at han var død. Der kunne jeg godt øve mig. Men hvorfor hører man efter, at der kommer en spindoktor? Hvorfor hører man dog efter det pjat? Fyr alle spindoktorer. Lad være med at høre efter. Faktisk, jeg får også god råd. Det er noget vist, vi har men der er også nogle råd, så står det sådan ud. Og det er ikke købt, eller det er ikke selv ham. Det er ikke grund, der har købt det. Det er købt af andre. Men hvorfor hører man dog efter? Ja, det siger min gode meget, det skal jeg. Men det der med de der spindoktorer, det der med, at nogen, jeg tror bestemt helt ærligt, at Lykke havde en sjus, de skrev i Ekstrabladet BT, at han havde været tøj på. Og så var der nogen, der sagde, at det må vi gøre noget ved. Og så gik de i gang med at ekvipere ham som mand. Og det skulle selvfølgelig være en dyreskrædder. Han skulle aldrig have hørt efter. Jeg har aldrig forstået noget lignende. Det skal man selvfølgelig sige nej til. Det kan man altid se i bakspejlet. Jeg ved ikke, om I har sådan, men jeg skal hilse at sige, jeg har noget, jeg godt kan se i bakspejlet, jeg aldrig skulle have gjort. Og det fortæller jeg ikke. Men det er jo et problem. Fordi så kommer man ind i sådan et eller andet spil for galleriet. Og man kan sagtens sige, at det skulle ikke. Det vil jeg bare sige. Jeg tror, at det med at komme tilbage til græsrødderne og være ægte, og det er sådan, man gør det her, og så lader man være med at høre efter dem, der forsøger at sætte de der glansbilleder. For det var jo lidt et glansbillede, når man skulle klæde pænt på, og se sådan ud til forskellige situationer. Og som nogen sagde, det er en professionel organisation. Nej. Selvfølgelig skal vi gøre tingene professionelt og ordentligt, men det er en forening, vi har. Og det er vigtigt at holde fast i. Og jeg hører jo til den type, jeg kunne aldrig finde på at tænke på at bruge 152.000 andre folks penge. Det er dybt godnat. Nu kommer vi sande hjerte jo så frem der, hvor nogen vil stemme på, og nogen ikke vil. Sådan en rigtig venstremand.
der drejer det sig om at få så meget gjort ved nogle folk selv som muligt, og så lidt af andre. Vi skal nemlig have frihed. Jeg mener også, at vi skal have tilbage til borgerne. Jeg mener, at det er en kamp. Fordi vi har rigtig travlt med, at andre skal gøre noget, og andre skal også på den måde fælles ind i tingene. Det var jo meget skønnere, hvis vi kunne komme tilbage til, at så meget som muligt overlod det til det enkelte menneske. Så er jeg meget, som andre siger, socialt, for så skal vi hjælpe nogen, der har behov. Men mange gange, så skal vi have flere med i det her samfund. Det er også et af de 5 punkter, som Venstre har, med at få mange til selv at være med i samfundet, ind i varmen. Både med at tage ansvar, men også med at føle værdi, føle, at man bidrager. Så det er nemlig ekstremt vigtigt. Og vi har jo et samfund i øjeblikket, hvor man har taget 2 millioner ud, som de ikke bidrager, og så har vi, det er faktisk flere af dem, der bidrager, som Bob sagt. Det er jo et problem. I stedet for at få alle til at bidrage. Og jeg vil gerne for Anders' far op, når man er 60. Jeg har en far, han er 88, jeg regner bestemt, men han har også fortsat efter 90. Han skal ikke have lov med at arbejde. Han er ikke en man. Og på den måde er vi også fri for at give ham hjemmehjælp. Han spurgte mig efter. Han spurgte mig, at kommunen har henvendt sig til en kræverfast og sådan et møde med en eller anden ældrekonferens, og siger, at jeg er ikke spildt i kommunale tid, det kan jeg ikke. Jeg har da ikke forståelse for det. Og det synes jeg da virkelig, at vi skal huske. Fordi på den måde, det hedder faktisk, det hedder måske ikke genoptræning, når man er i gang, men det er jo sådan set det, vi andre, vi kommunalt begynder at arbejde med. Det skal vi, og det skal vi da have folk til selv at være med i. Det er jo det, det drejer sig om, og det skal vi have forståelse for. Jeg var til OL i Flavnsvold i morgen, og åbent OL, Olympiaden, forældre. Der var 120 hjælpere med, og 130, der skulle lave noget. Jeg så ikke, de lavede flikflak, men det var tæt derpå. Og så er der nogen, der tror, at jeg siger det her for at spare penge på den kommunale konto for ældrepleje. Nej. Prøv nu at se. Vær med til OL. Vær med til at gøre så meget, som man kan. Vær med til at holde sig i gang. Det er ekstremt vigtigt. Det kommer ikke så meget i grundloven ved. Jeg synes faktisk, det var rigtig dejligt. Det er rigtig dejligt, når nogen gør noget. Og så skal jeg lige sige der, at de 130, der var nogen ansat, men rigtig mange var frivillige. Nogen, der er i centerråd og så videre. Der hjælper til, får en god dag, og så får man lyst noget løven. Det skal vi også huske i dag. Det er nemlig vigtigt, og det må også godt være lidt sat på. Jeg tror, at vi kan genopbygge tillid, men det kræver hård kamp. Og så tror jeg, at nu er vi jo sådan her i Venstreforsamling. Jeg tror også, når man så ind i en organisation skal gøre noget, så skal man hjælpe hinanden. Og der skal man prøve at støtte op. Vi kan lave noget internt, og jeg kan godt sige, at jeg er sur på alle dem, der har sagt noget som helst i den her sag. Fordi de skulle have ventet til efter hovedbestyrelsesmødet, fordi man kunne klæde folk på en gang, og så kunne man bagefter sige, sådan her gør vi det. Og nu har man valgt i hovedbestyrelsen, sådan her gør vi det, og så hjælper vi hinanden, og så får vi løst opgaven, nu kommer vi frem. Og så skal vi have solgt det rigtige billede af historien. Der kan jeg nå sidde og sørge det her, det er ikke ved med at koncentrere mig om det. Så skal han have taget en rigtig historie om, hvem der har købt tøjet, og hvordan det er rigtigt, Lars Løkke skal tage ansvar, fordi som direktør, kender jeg så som borgmester, så skal man selvfølgelig tage ansvar. Men man er jo nødt til at have nogen til at gøre tingene. Man kan ikke gøre alting selv. Og derfor så kan der ske nogle ting, hvor man er dum nok til at høre mig. Det skal man passe på med, det har jeg også lært det der. Ikke så meget med de sager der med tøj, men faktisk er der rigtig mange, der råder os. Og det er jo derfor, mit indlæg det er vældig som det selv. For jeg tror, vi skal bevare den ægthed. Og der skal vi så forsøge bare at være os selv, og så forklare dem, der nogle gange vil stemme på en, at det er sådan her, vi gør det. Og ligesom Anders, man skal ikke være der for at blive valgt for at få en taburet. Det er en skidt position. Helle Thorning, hun gjorde det. Og det er meget skidt. Folk har gjort det, synes jeg. Men, og hun sætter et billede, at hun gør noget, så gør hun noget andet. Det er jo galt noget, bare for at have en taburet. Vi skal vælge nogle politikere, der faktisk siger, at vi vil gøre sådan her, og så komme i en bestemt retning. Og så skal vi lade være med at have lov noget, fordi jeg plejer at sige, at jeg holder ved at lov, for jeg lover dem ingenting. Så er det. Vi kan lov at arbejde i nogle retninger, men vi skal ikke stå og lov, at vi kan gøre noget, fordi der er nemlig mange politikere, der har blandet sig i mange ting, så der er mange om at bestemme, men vi kan arbejde for at komme nogle bestemte steder hen. Og så er det jo også sådan, at livet det kompromiser. Og hvis man er flere end én om at bestemme, allerede når man er 2, så kan man godt opleve, at det bliver svært. Ja, det er det her med ægteskab. Men det er simpelthen, der skal man til at begynde at gå lidt på kompromis med forskellige ting. Det er jo så også godt, fordi det er jo ikke godt, hvis vi alle sammen vil i hver sin retning. Så vi skal have noget fællesskab. Så jeg vil bare sige, at vi skal give, og vi skal kæmpe. Jeg kan lige få med at sige, at jeg var på markedet, fordi jeg kan ikke se det på mig endnu, tror vi. Og deroppe, der var der en lærlingelyst. Og
der var nogle lærlinge, der var sure over, at de skulle dyste om en lærlingeplads. Der var 3 lærlinge, og det var murer. Der var en lærlingeplads, ham der er murer pænest, han vandt. Og så var formanden for elevorganisationen, han var oppe og ytre sig, han sagde, at det er en dårlig idé, det var kendt, det er udstillet. Og jeg sagde, nej, det er ikke, det er en god idé. Og det er fordi, da det han er så over, så var han jo ikke. Så var 2 dage. Der var der en, der tabte, det var sødt. Så var der en, der vandt, det var godt. Men jeg synes jo, det er ganske naturligt her i livet, at vi kæmper lidt om tingene. Og vi ved jo alle sammen, når vi skal til at bestille noget. Det er ikke alle, der vinder. Heller ikke lærlingepladser. Så det er jo bare et spørgsmål om at bidrage, kæmpe. Og ham, der tabte, jeg er sikker på, at han stiller op. Han var faktisk også tilfreds med, han skal nok vinde næste gang. Så lad os gå efter det. Vi skal vinde. Tak for ordet. Ja, det var også inspirerende tale. Der var også guf til en videre debat bagefter. Er der stemning for, at vi lige tager 5 minutters række ben, eller skal vi klø på med den næste taler, så vi kan tage pausen derefter? Vi tager den lidt. Vi kan simpelthen ikke vente på at høre. Martin Bæk har sig. Vi skal synge først, selvfølgelig. Vi er i Danmark er jeg født. Ja, intro. Yeah.
tak for invitationen til at komme her i dag. Og det er jo også glædeligt at konstatere, at vejret ikke er alt for godt, så det giver mening at være indenfor. Jeg har skrevet en lidt utraditionel grundlovstale, men som dog falder meget i hak med emnet i dag. Den holder sig faktisk rigtig meget inden for emnet. Det er faktisk kun det, den forholder sig til. I kan i hvert fald få lov til at vurdere. Men da jeg var ung, og kan jo selvfølgelig forekomme en anelse paradoksalt at stå her og sige til lyset af min nuværende alder. Men ikke desto mindre, så føler jeg selv, at det er rigtig mange år siden, at jeg som 12-årig fik en interesse, ligesom alle andre omkring den alder. Noget, der virkelig optog mig. En hobby. Det er faktisk grunden til, at jeg står her i dag. For den her interesse er gået hen og blevet den primære del af mit liv. Jeg er ked af Anders. Men det kan også være, at der er andre ting, der kommer til at spille ind senere hen. Men som I nok kan gætte, så var den interesse politik. Og man betragter jo ganske vist verden noget anderledes som barn. Og et barn, det var jeg jo dengang, jeg meldte mig ind i Venstres Ungdom, og med et barns naive, men også positive anskuelse af verden, meldte jeg mig ind i Venstres Ungdom, og var jo naturligvis benovet over at møde mine væsentligt ældre, nogle af dem i hvert fald med-VU'er, og senere hen også rigtige politikere, både fra byrådsmedlemmer til det hele eskalerede med, at jeg under et folketingsvalg mødte landets statsminister på daværende tidspunkt, Anders Fogh Rasmussen. Et møde, der var præget af at være meget kort og fyldt med ærefrygt og den dybeste respekt fra min side til Anders Fogh forstås. Pointen er, at jeg betragtede det her at være politiker som et nobelt værv. Jeg havde en helt grundlæggende tro på, at de mennesker, der frivilligt stiller deres person til rådighed for hele omverdenen, ofte med utak som løn, gjorde det af den grund, at de havde en dybt fæstet ideologisk tro på, hvordan vores fællesskab skulle indrettes. Nogle år senere, da jeg selv havde opnået det noble værv at være politiker, fandt jeg ud af, at billedet måske er mere nuanceret end som så. I lyset af de seneste dages begivenheder i det her forum er det ikke nødvendigt at uddybe nærmere, går jeg ud fra. Ja, du er med, Rasmus. Det er godt. Der er jeg personligt blevet bekræftet i én ting. Mere end noget andet. Politikere er mennesker. Netop det faktum er vi nødt til at holde os for øje, når vi dømmer de mennesker, der har de mennesker, vi har betroet vores tillid til. For det gør vi jo. Hjulpet godt på vej af medierne dømmer vi jo politikere hele tiden. Vi dømmer dem hårdt. Og det er vi vores gode ret til. For det er jo mennesker, som vi har betroet en masse magt, og dermed udvist vores yderste tillid til. Men vi må holde os for øje, at de politikere, vi har valgt til at repræsentere os, er mennesker ligesom os selv. Og heldigvis for det. For hvem vil I gerne til at repræsentere jer? Mennesker, der er lavet af kød og blod, og som begår fejl, ligesom alle andre, men frem for alt har evnen til at sætte sig ind i de udfordringer og den hverdag, den almindelige dansker møder. Eller skrankepaver, som befinder sig langt fra den almindelige danskers hverdag, men aldrig eller sjældent begår fejl i traditionel forstand, men som administrerer alene ud fra undersøgelser og kommissioner og statistik, uden skelen til værdier og den virkelige virkelighed. Skulle nogen være i tvivl, så er spørgsmålet retorisk, og jeg er ikke selv i tvivl. Jo, det har en meget stor værdi, at politikere er mennesker, som vi har valgt, og som afspejler os som befolkning. Så mener jeg faktisk stadig, at tingene forholder sig, og jeg har faktisk stadig en grundlæggende tro på, at politikere er i gamet, fordi de har en grundfæstet ideologi og forestilling om, hvordan vi bedrer vores samfund, og men jeg er blevet mere
og opmærksom på nuancerne i det. Alligevel så har jeg en fornemmelse af, at de værdier er under pres, at tilliden mellem befolkningen og politikerne har trange kår. Og hvad kan den fornemmelse så skyldes? Er det fordi, der er en stigende tendens til, at Christiansborg fyldes op med unge, veluddannede folketingspolitikere uden erhvervserfaring, som i stigende grad ligner de embedsmænd, der i forvejen er rigeligt af? Eller er det fordi medierne har gjort politik til et game, hvor politikere ikke må træde ved siden af, uden at skulle igennem vridemaskinen, og derved indskrænke den del af befolkningen, som lader sig stille til rådighed til politiske valg til en lille, veluddannet, næsten pletfri, homogen gruppe af befolkningen? Jeg skal ikke kunne sige det. Det ene bud kan være lige så godt som det andet. Men skal vi så selv ikke kunne kræve noget af vores politikere? Skal vi ikke kunne kræve, at de går foran og udviser det gode eksempel på alt det, vi gerne vil have os andre til? Jo, det skal vi sgu. Det er ikke et bandeord længere, skal jeg lige gøre opmærksom på. Og vi skal også kræve meget. Vi skal kræve, at politikere gør deres ypperste for at tage fornuftige, afbalancerede beslutninger med rod i det, de tror på. Men vi skal også kræve, at politikere handler med deres sunde fornuft og gør det bedste, de kan for at leve op til de idealer, som velvilligt opstilles på vores andres vegne. Men som vi alle ved, så er der noget, der hænger uløseligt sammen med at være menneske. Man begår fejl. De færreste kan sige sig fri for at begå fejl. Ingen vil jeg næsten gætte på. Jeg kan ikke. Og derfor er vi også nødt til at have i baghovedet, at de folkevalgte repræsentanter er mennesker, når de tager stilling til politikers gøren og laden. Og vi må holde det op mod værdien af det arbejde, som vi hver især måtte mene, at de gør for vores land. Men hvordan genetablerer vi så den tillid mellem folket og politikerne, som synes at være forsvundet? Hvad kan vi kræve af hinanden? Jeg tror, at vi politikere, for at starte der, skal kræve af borgerne, at man gør sig grundige overvejelser om, hvem man vælger til vores politiske forsamlinger, og overvejer, om man har tillid til og tro på, at dem, man vælger, kan repræsentere ens interesser og opfylde ens forventninger, ikke mindst. Men også, at man altid husker, at der er flere sider af en sag, og at årsagen til de fejl, politikere jo går og laver, er den til, at de er mennesker. Men ikke mindst de seneste dage har understreget behovet for, at den enkelte dansker forholder sig til den medieverden, vi ser i dag. Den er ganske anderledes end det mediebillede, vi så for bare 10 og 5 år siden. Navnlig hastigheden, hvormed informationer formidles til os, er steget ganske voldsomt. Og derfor stiller vi jo også nye krav til borgerne, for man er nødt til at vende sig til at sortere i de informationer på en anden måde end tidligere. Men har medierne så ingen opgave i den sammenhæng? Jo, det skulle man synes. Og nu laver jeg forskel på medier, men jeg vil faktisk afholde mig fra selv at definere det, og i stedet citere en anden. Den anden dag, der overvejede jeg et interview på TV2 News. Hvad manden hedder, det husker jeg ikke. Men ikke desto mindre var han altså sat stævne for at kommentere på de politiske kommentatorer. Det var sådan et koncept, jeg fandt mærkværdigt nok i sig selv. Men ikke desto mindre, så havde han en meget god pointe omkring netop medierne. Adspurgt af studieverdenen om, hvorvidt medierne burde ophøre med at bruge anonyme kilder, svarede han, eller konstaterede han tørt, nej, men jeg synes bare, at I skal forsøge at bruge jeres sunde fornuft indimellem. Med forbehold for, at jeg kan have gengivet mandens ord, som jeg hørte dem, var det ikke desto mindre det, der var mandens pointe. Den kan man da hænge i luften, for jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis er alle medier, der vil tage den opfordring til sig. Men det understreger igen behovet for, at vi alle bliver bedre til at tage forbehold for nogle af de mange informationer, som strømmer mod os i dag. Alt det vil jo selvfølgelig ingen værdi have, hvis vi ikke fra politisk side gør vores til at genopbygge tilliden. For selvfølgelig skal befolkningen forvente, at man lever op til de ting, man lover. Derfor er det også væsentligt, at vi politikere er klare i vores kommunikation,
så der ikke opstår misforståelser og bristede forventninger. Selvfølgelig skal befolkningen kunne regne med, at politikere anstrenger sig for at leve op til den moral, der forventes af alle andre. Og vi bør selvfølgelig gøre vores ypperste hertil. Når blot vi alle sammen husker hinanden på, at vi alle sammen er mennesker. Hvis I spørger mig. God grundlovsdag. Det var 3 rigtig gode indspark til det, vi nu skal. Vi tager lige 5 minutters strække-ben-pause, hvor der bliver mulighed for lige at gå ud og sunde sig over det. Og så skal vi i gang med det, som kan få gas. Vi skal lige have noget motoren, den skal op og køre. Vi skal have en god snak om de videre aspekter, der ligger i det her. 5 minutter. Vi har fået pressen, og vi har fået nogle gode input i gaseværden, som vi kan gå videre med. Så vi skal prøve at opsummere, hvad det er, vi egentlig har hørt. Altså, hvilke krav man kan stille til de her politikere. Jamen, Anders Borgholm, han har jo i hvert fald svaret på 4 gange, hvad krav man kan stille. Altså, for det første så mente du, at man skulle gøre det, der er bedst for Danmark. Og for det andet så sagde du, at man skal arbejde for et fællesskab. Og så var der et tema, der handlede om, at når man blev valgt som politiker, så skulle det være for at ændre på samfundet. Og så til sidst, der skulle man lægge vægt på, at man skulle kende virkeligheden og stikke fingeren i jorden, og så bevare sin sund fornuft. Og tage imod de skub, der er op ad bakken, hvis man får brug for det som politiker. Michael, i det her ting, man skulle sørge for at holde afstand til spil og være klar over det her billede, som medierne måske kunne være med til at tegne, men også mulige andre spildoktorer, glansbillede eller hadebillede, ægthed og ægthed. Man skal selvfølgelig lytte til nogen, men myren der ikke lyttede, han fik altså noget ud af det. Man skal sørge for at have en organisation, der bevarer en ægthed, og så skulle man pege, og det var så sådan set en linje, man skulle vælge en som sig selv. Det vil give et godt skub af stigning. Martin, jamen, det noble erhverv som politiker, det tegnede du et fint billede af, at der er i hvert fald nogle overvejelser, man skal gøre sig her. Værdierne, de er under pres, siger du. Om det var pressen, du tænkte på der, det ved jeg ikke helt, men det er i hvert fald noget med pres. Man har et krav om, at politikerne skal gå foran, og det gør ikke noget, man siger skub, fordi man kan godt vise den ærlighed, man har. Vi gør det for vores land, som du sagde. Vi skal kræve, at man som politiker laver grundige overvejelser. Man skal være klar i sin kommunikation, det synes vi også, at de alle 3 har været. Og så allersidst, man skal bevare sin sunde fornuft. Det er jo rigtig god input, det er jo kun noget, vi ret kan identificere os med. Det man så måske lige skal prøve at spænde ind over, det er jo grundlovsdag. Vi står den her magt, den 4. magt, den har vi jo kredset lidt om. Hvad er det, vi skal med den her presse? Er det den skyld, eller er det vores egen skyld? Skal vi prøve at tage noget på os? Hvad er det, vi skal gøre? Hvilke krav kan vi stille til vores politikere? Nu har vi en debat, og for ligesom at få lidt struktur på den, jamen så synes jeg, at vi har en fin talerstol her. Kom herop, sig det, man mener, og så sætte sig ned igen. Så har vi lidt styr på det. Debatten fri. Ja, værsgo. Som en af de gamle venstrefolk, så er jeg jo stadigvæk blevet med. Ja, det kan jeg se. Det er godt at sige sit navn, når man kommer derop. Jo, Jørgen. Jeg er en af de gamle formænd fra
Jørgen, der sidder der, og jeg er jo ikke aktiv mere, for der skal unge mennesker til. Men Jørgen, han var så forudset dengang, at han synes, at livet var sgu en kvinde til, og det er jeg aldrig glemt dig for, Jørgen, at du tænkte sådan. Og så var jeg lærer ved siden af, og lærer dengang, det var så noget med blæ, og I ved, der blev de jo alle SF'er. Og så tænkte jeg alligevel, nej, der er livet en grænse. Det er vi jo ikke alle sammen, og det var vi heller ikke alle sammen. Men så det blev jo nede på jorden, jeg arbejdede. Og det er, jeg kan lave nok holde en time op på mig, der har ændret sig, da jeg startede som formand som 40 år, jeg tror jeg er 75. Der er mig, der har ændret sig siden da. Vi sad og klippede twister, og hvad vi gjorde, ja, det kunne vi godt huske. Men det, jeg synes, der er vigtigt for en politiker, og det er sådan, gælder alle, uanset hvad partifarver, det er, at man er troværdig. Det kan jo ikke hjælpe noget, at man har en politik, og man mener sådan om skolen, og mener sådan om at have tøj på, hvis man så ikke er en sammenhæng mellem det, man siger, og det, man gør. For det første, så bliver man jo der splittet menneske, men for det andet, så er der altså også vælgere. Og vælgere, de kan altså almindeligvis godt tænke sig. Det kan ikke hjælpe noget, hver gang politikerne de træder ved siden af, selvom vi er mennesker alle sammen, at man ligesom kører på, at det er pressens skyld. Og pressen, det er som bekendt utrolig mange ting. Og jeg har jo også fulgt fjernsynet de sidste dage, det er jo god tid til som pensionist. Men det, der også står for mig som noget af et problem, det er jo, at alle de kernevælgere, der sidder her, I skal som nok finde ud af, hvad vi skal stemme til næste valg. Men hvad med de vælgere, der sidder derude? For der sidder jo en ord og knaver. Der er jo skabt tvivl om Venstre. Om man så vil dele op i højskole Venstre og handelsskole Venstre, det ved jeg ikke. Men noget af den gamle ånd, som Jørgen og mig har været i, den eksisterer jo altså stadigvæk. Og den må de i hvert fald se at finde et samarbejde imellem. Og om det lykkes, det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke sige noget om. For en ting er i hvert fald sikkert, at den larm, der har været de sidste par uger, det har i hvert fald ikke været til gavn for os. Det kan vi se i meningsmålene, og det kan man høre i hver eneste købmandsforretning, og i hver eneste idrætsforeningsklub. Så det er jo noget, alle snakker om. Men det er i hvert fald noget, der giver Helle Thorning-Schmidt og SF vind i sejlen. Det er det eneste, jeg ved, og Dansk Folkeparti. Ja, det var det, jeg ville sige. Tak til Inger. Det er Inger, du hedder. Det er du ikke sagt. Jamen, det var jo et godt indlæg. Initiativet, hvor skal vi have det fra, og så videre. Vi er nødt til at bevare den troværdighed, som man som politiker må forvente. Ja. Jeg tager lige lidt flere indlæg. Jens. Kofting. Ja, jeg hedder Jens Tofting, bor her i byen, har boet her siden 73, og i dag er jeg formand for Borger 9700, og den kan I finde på nettet, og I kan melde jer ind der. Det jeg gerne vil sige omkring tingene, det er jo 3 fine indlæg, vi har hørt her i dag, og det jeg synes, der er omkring troværdighed, det er, når man gang på gang i medierne hører om anonyme kilder, så vil jeg sige, hvem fanden er de anonyme kilder? Er det politikere, der er anonyme kilder? Så synes jeg, man skulle gå ind i baglandet og få gjort et eller andet ved det omkring anonyme kilder, enten få dem til at stå frem med navns nævnelse af, hvem de er, og hvorfor de mener det her. Det der med, at noget er anonymt, det er ikke godt, synes jeg. Så synes jeg, en anden ting, det er, at pressens troværdighed er blevet så sensationspræget, så det er næsten ikke til at holde ud til. Og hvis man ikke har sin sunde fornuft med, når man ser en fjernsynsudsendelse, det kan være TV-avisen, som efterhånden er blevet noget frygteligt udvandet noget. Du skal virkelig tænke selv, kan det her virkelig passe? Og sensationsudsendelser som Kontanten og hvad pokker det hedder alle sammen, det er helt vildt overdrevet. Jeg synes, den der troværdighed skal komme fra politikerne af omkring anonyme kilder, og pressen skal stramme op i, hvad man gør, og hvordan man er troværdig. Det var bare lige det. Tak til Jens for nogle gode indbud til debatten. Jeg tager lige lidt flere. Er der nogen, der gerne vil ytre sig omkring det her? Ja, værsgo.
tror, at det er en kæmpe opgave, der ligger foran os. Og nu er jeg præst, jeg kender lidt til universitetsverdenen, følger lidt med stadigvæk. Og mit indtryk, det er, at og det er noget, der går igen overalt. Det er spin, og så er der noget, der hedder dekonstruktion, hvis I ved, hvad det er for noget. Dekonstruktion, det er med at fortælle historien, genfortælle og omfortælle, indtil man synes, det passer til vores tid, eller hvad man nu siger, og så siger vi, det er virkeligheden. Spin og dekonstruktion, det finder vi overalt. Altså, berømte eller meget kendte universitetslærer, de udbreder sig med det der spin og det dekonstruktion, hvor man siger til dem, hvad er det for noget, du snakker om? Hvad sagde Jesus? Det kan vi se, vi kan læse det. Men så spørger man, det Jesus sagde, hvad betyder det i dag? Hvordan skal vi forstå det i dag? Hvordan skal det fortælles i dag? Og så er vi over i en anden verden. Og det kører hele vejen rundt. Det kører i universitetsverdenen, det kører i pressen. Og jeg ved ikke, hvordan vi får bugt med det, men det er noget med ærlighed, at ord er et ord. Og at vi i stedet for at lade os indfange af det der spin, at vi så lever med begge ben på jorden i en ganske almindelig hverdag, og så kommer det med vores meninger derudfra. Nu sagde jeg har selvfølgelig også kigget fjernsyn. Og så spørger jeg mig selv, hvad har du gjort galt? For det er nok dig, der har gjort et eller andet galt, og det er sådan set min pointe her. Hvad har du gjort galt? De skal lytte til græsrødderne, og det gør de åbenbart ikke ordentligt. Og hvorfor gør de det ikke? Det er fordi græsrødderne er der. Jeg er græsrod i politisk sammenhæng. Jeg har været medlem af Venstre i mange år. Jeg har stort set aldrig mødt op til Venstres arrangement. Og det er min fejl. Jeg er græsråden, de har ikke kunnet møde mig. Og det er jo min pointe. Altså vi græsråder, vi må se og møde op, når det foregår noget i Venstres sammenhæng. Tak. Tak. Vi må møde op. Spindoktor for Jesus. Jeg har også lige et spørgsmål til det her. Er det nødvendigt, at jeg siger, hvem jeg er? Her. Du siger bare. Jeg indledte også med at stille jer et spørgsmål, nemlig om politikere i dag i virkeligheden interesserer sig mere for netop spil og processen frem for det politiske indhold. Det der med at hele tiden være et skridt foran pressen. Og et andet delspørgsmål, om I egentlig føler jer forpligtet til at svare, eller derimod holde jer på. Nu tror jeg, at vi har en mission op til at få spændende debat frem. Og jeg vil foreslå, at I lige tager en runde, hvor panelet får mulighed for at svare på nogle af de her indlæg her. Og jeg vil bede Anders om lige at først kommentere på de indlæg, der ligger for hende frem. Værsgo. Så skal jeg komme til at forklare hele det. Og du må gerne stille spørgsmål til salen, og lade få langt svar. Og du må også gerne skære nogen af, hvis du ikke gider at høre på det. Så er det. Det er jo fantastisk, at jeg får lov til også at debattere lidt og snakke om nogle af de der ting. Det synes jeg er det er jo den rigtige måde at holde grundlovsdag på at fejre grundloven. Jamen, det med troværdigheden, altså som politiker tror jeg, at det er jo det vigtigste, at vores politikere er troværdige, og at der er overensstemmelse imellem det, som man siger, og det, som man gør. Og det kan jo ikke rigtig gradbøjes. Altså det er jo svært at gøre, og der må vi jo sige, der har jo været mange eksempler. Nu er der bare et, der står, altså nu er der nogle ting, der står frisk i hukommelsen, men der har været mange eksempler tilbage i historien, hvor man kan sige, at troværdigheden er sat på spil. Altså kan man gå ind for, at man ikke skal have private skoler, hvis man samtidig sætter sin egen i private skole. Nu er bare et eksempel. Altså sådan er det jo. Og derfor så må man jo sige, at det er jo egentlig lidt noget af det, som nogle af jer andre også er inde på, nemlig at der påhviler jo partierne og græsrødderne, og os, der er aktive i politik, et stort ansvar i forhold til at være troværdige og sikre overensstemmelse imellem det, vi siger og det, vi gør. Og det betyder også, at man skal turde sige det, som man mener, når det drejer sig om politiske sager og politiske holdninger udadtil. Fordi der synes jeg, der er en forskel. Jeg er meget enig med det, som Michael han sagde, at i hele den her sag, vi har haft internt i Venstre,
Det er en intern sag i Venstre, som vi bør drøfte på de indre linjer. Og der synes jeg, at man skal forbeholde sig retten til at sige, at det har man ikke nogen kommentar til. Men når det kommer til ens politiske holdninger, hvad man mener om, hvad det er, man vil ændre på i samfundet, fordi det er derfor, man er politiker, så skal man sige, hvad man mener. Og hvis man gør det, så kommer man jo aldrig i konflikt med troværdighed. Og det er jo trods alt det, som politikeren vil ændre på, som er det allermest væsentlige. Og i forhold til vores situation i Venstre, så vil jeg sige, at vi skal huske at kigge ud af forholdene. Vi kan jo ikke ændre på de ting, der er sket. Venstre har jo, vi skal vende helt tilbage fra begyndelsen af 1900-tallet, ikke? Vi kommer historie derfra, før at Venstre var splittet op i forskellige partier og delt sig i forskellige partier. Noget af det, der har været unikt ved Venstre, er, at vi har stået sammen. At vi har været et samlet parti. At vi har været et fællesskab, som jeg har snakket lidt om. Ikke fordi, at vi har været enige om alt, ikke fordi der ikke har været plads til, at man kunne lide nogle forskellige løb, der har sagt det der med, at der er højst nok for langt til døren. Ikke? Men altså, det er jo unikt, og det er der, Venstre har adskilt sig fra de andre partier. Socialdemokratiet, som har skændtes åbenlyst og har fraktioner, og mange af de andre partier også. Der synes jeg, at Venstre er anderledes. Og jeg vil forberede mig ret til at sige, at det synes jeg stadigvæk, vi er. Fordi der kom et samlet Venstre ud af det hovedbestyrelsesmøde. Og det er bare godt op om. Og jeg synes, vi skal holde fast i, at vi stadigvæk er et samlet parti. Vi kan have nogle forskellige holdninger. Der kan være nogle forskellige opgør internt. Men vi er et samlet parti, og det skal vi holde fast i. Det skal vi arbejde for. Det har jeg tænkt mig, at skal være centralt. Så kommer der nogle opfølgende spørgsmål. Ja. Så meget til troværdighed. Ja. Ja. Så Michael, du er ikke kontraktpolitiker. Du lover ikke en pind. Nej. Væk med den. Men alligevel, vi har jo nogle håndteringer omkring nogle emner, som vi skal have fat i. Tofting har rejst temaet omkring anonyme kilder og pressens troværdighed, og det her tema om, hvorvidt vi bare skal underholdes, som vi hører på mange af de her ting. Jeg vil godt høre dine bemærkninger til det. Ja. Altså, vi skal være troværdige, det vil jeg godt lige slå helt fast. Det er jo vigtigt også, fordi ellers så har man ingen chance i politik. Det skal man heller ikke have, hvis ikke folk tror på en. Så derfor, det med at love noget, man skal jo sige, hvad retning og vise. På den måde skal det løse sig. Men jeg er også enig med det andre, at man er virkelig pligtig til at svare. Vi skal snakke politik. Vi skal ikke kommentere personsager, for eksempel. Og vi skal ikke gøre det på et forkert tidspunkt. Noget skal gøres det ene sted, noget skal gøres det andet sted. Jeg er enig i, at anonyme kilder, det er faktisk noget dumt noget. Man skal turde stå ved det, man har. Men i forbindelse med det, så har vi jo oplevet, at kommentatorer, det var først også lige lidt inde på, at de her kommentatorer, der har kommentarer til alt, det er faktisk i dag, så man hører mere på kommentatoren end politikere. Det har undret mig meget. Det er politikeren, der har budskabet. Man putter det igen med filter. Det er kommentatoren, der bestemmer, hvad det betyder. Det er så det ikke rigtigt hver gang. Det ved jeg herfra. Det er ikke bare noget, jeg siger. Det er virkelig alvor. Det synes jeg virkelig er et problem. Og jeg synes faktisk, at det der med de kommentatorer, og det kommer jeg så meget lidt over på Christian, med det der spænd og dekonstruktion, fordi så laver de jo deres historie ud for det, og den bygger de selv op. Der laver de en virkelighed, som jeg synes er falsk nogle gange. Det er et problem. Men jeg er helt enig i, at man skal turde stå frem, og derfor skal det heller ikke være anonymt, som du siger. Det skal være sådan, at folk siger, hvad de mener, og så kan man diskutere ud på det. Og lad mig så også lige sige i Venstre. Nu mener jeg over 50% af danskere, de er venstrefolk. De ved ikke alle sammen. Men det er vi jo, fordi vi vil selv have lov til at bestemme. Det er jo alt for omega, at vi også i vores parti så diskuterer. Og jeg er ikke enig med alle jer. Og I er ikke enig med mig. Og så skal jeg ikke være i Venstre. Vi skal have forskellige holdninger. Vi skal have lov at gøre tingene forskellige. Det er jo derfor, vi er venstrefolk. Det skal vi holde fast i. Ja, men har vi ikke et behov for, at vi har en meget aktiv presse, der holder de her politikere lidt i skak? Fordi så begynder de ligesom med Nordforbindelsen og gemmer sig over på Christiansborg. Man er rundt i nogle gange, og kan måske også finde på at skubbe noget ind under et gulvtæppe. Og så videre. Vi kan jo godt finde nogle eksempler på, hvor vi har brug for en aktiv presse. Jeg kan godt lige høre nogle indspark til det her. Bakkesgaards indlæg, det var jo rigtig fint. Altså, dekonstruktion, det er jo dejlige ord. Altså, hvad er det for noget? Hvad er det, der sker? Det kommer igennem en rødmaskine, og så kommer der noget helt forkert ud. Altså, ja. Jeg vil godt lige, Martin, høre dig. Hvad tænker du, når du hører Bakkesgaards indlæg, det her omkring dekonstruktion og spil? Ja. Jamen, jeg tænker jo mange ting. Også når jeg hører det. Alt det her, i den her dagsorden omkring medier og dekonstruktion, som
jo egentlig er et fantastisk dækkende ord for det, der mange gange foregår. Det er jo oplagt, at man på nuværende tidspunkt, særligt i det parti, vi er i her, ikke er udpræget fans af alle dele af pressen. Det er der jo ikke noget at sige til, og det er også nemt at stille spørgsmålstegn ved nogle af de metoder, der bruges. Heldigvis så har man jo også en fornemmelse af, at der faktisk for en gangs skyld foregår en selvrensagelse i pressen nogle steder på baggrund af de begivenheder, der er sket de seneste dage. Det må man jo trods alt sige er positivt. Men der er jo ikke nogen tvivl om, som jeg nævnte før, at det mediebillede, vi ser i dag, det har måske ændret sig hurtigere, end vi har været i stand til at kunne følge med. Fordi man skal jo også være opmærksom på, at med den enorme mediestrøm, så er vi nødt til at være bedre til at sortere nogle af de informationer, der kommer fra medierne. Det skal ikke være et forsvar af medierne, men spørgsmålet er også nogle gange, om det mediemonster, som man vil kalde det, er et monster, vi selv har skabt. Måske ikke lige os, der sidder her, men den politiske verden. Fordi antallet af personlige rådgivere, spindoktorer osv., hvad man nu vil kalde dem, er jo højere end nogensinde før. Og den udvikling har jo kun gået én vej i mange år efterhånden. Det er jo klart, at når den politiske verden lige pludselig har en meget større mængde af budskaber og sender afsted mod medierne, jamen så er det jo også klart, at så er aktiviteten jo også øget der. Og det stiller nogle øgede krav til efterspørgsel osv. Men det er jo klart, at den aktive presse er jo en forudsætning for et demokrati. Man kan ikke have et demokrati uden en aktiv presse, der stiller sig kritisk i forhold til beslutningstagerne. Det er jo alfa og omega. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er uenige i. Men man kan måske godt nogle gange undre sig over den ensidighed, der nogle gange opstår i pressen. Hvis vi nu tager den nærværende sag, nu har vi jo åbnet op for posen omkring Lars Løkke, jamen, så var der jo ikke mange nuancer at se i den sag, uanset hvilken medie. Altså lige fra Politikken til Jyllandsposten eller Informationer osv., som jo er medier, der traditionelt har haft en eller anden form for politisk overbevisning og har haft et eller andet standpunkt. Jamen, det er da ikke, altså, hvis man slår op i Information, så er det svært at skelne fra det, der så stod i Jyllandsposten, eller fra den ene tv-kanal til den anden omkring det her. Og det er det underlige, synes jeg, i mediebilledet i dag. Det er lidt meget, at der er kommet stort fokus på, hvad skal man sige, salg af nyheder og informationer. Så jeg tror, det stiller nogle øgede krav til os som borgere, fordi jeg er ikke sikker på, at det er et monster, der lige forsvinder sådan med det første. Omkring Lones spørgsmål der, jamen nej, jeg føler mig forpligtet til at holde min mund, når situationen er den, at man håndterer tingene korrekt. Og det synes jeg, man gør, når det er sådan, at man tager, når vi er ude i et stormvejr, og så tager konsekvenser af det og siger godt, jamen vi skal have vores øverste myndighed mellem landsmøder til at tage stilling til det her. Og jeg har stor tiltro til, at hovedbestyrelsen, hvor I du selv sidder, har taget en fornuftig beslutning for Venstre her. Og nu har vi taget en hovedbestyrelses beslutning, og jeg kan da godt indrømme, at min oprindelige tale, den var måske lidt mere kritisk mod Lars Løkke Rasmussen. I får ikke at vide, hvad der stod. Men der har jeg det også sådan, at der er en hovedbestyrelse, der har taget et valg her, og det må vi respektere. Og det er i øvrigt et internt venstreanliggende, som jeg i øvrigt kunne registrere, at Pernille Skipper havde travlt med at blande sig i går. Ja, et svar omkring Lones indlæg. Ja. Ja, det er Christian Bakkesbo, det er omkring det der, altså interne anlæggende, det er internt, det skal holdes indenfor. Og så sidder jeg og siger til mig selv, at det skal ikke være Jehovas vidne. Hvis man siger bare et halvt forkert udenfor, så er man et værtsstand. Sådan skal det jo heller ikke være, og når jeg tænker tilbage, altså der har været situationer, hvor vi med en lille kreds eller en mindre kreds, der skulle finde ud af et eller andet. Og jamen altså, vi holder det inden døren, jo tak, men altså hvis ikke der fiser noget ind på lystavlen her, bliver jeg så nødt til at sige, så går jeg altså ud
har jeg da gjort en enkelt gang. Og jeg mener, hvis ikke man går ud i pressen, hvis ikke det var venstrefolk, der gik ud med deres meninger, var gået ud med deres mening, og sagt deres ærlige mening og kommet med deres kritik, så var det ikke fæset, undskyld, jeg siger det, var ikke fæset noget ind på Lars' lystavle. Det tror jeg ikke. En gang imellem må man sige, at vi holder det inde døre, fordi vi skal, ja, altså, vi snakker med hinanden, og det er det indtryk, folk skal have, altså dialog nu om det. Vi snakker om ting, når vi finder frem til en løsning i fællesskab. Hvis der er nogen, der siger, holder på et eller andet, og din mening, den bliver bare fejl til side, så kan jeg altså blive nødt til at sige, så går jeg ud, og jeg gør det. Og det mener jeg, at vi skal have lov til. Det skal ikke være Jehovas vidner. Mange religiøse billeder her. Jeg er med lyst med det. Det er ordentligt. Der er højt til loftet og langt til døren, som vi har hørt. Og jeg vil sige, det her, det rejser jo det tema, som vi måske også lige er nødt til at have berørt. Skubber vi nogen væk fra det at beskæftige sig i det hele taget med politik? Altså politikerleden som begreb. Er der nogen, der gider at beskæftige sig med det her? Hvis nu er både som politikere, men også som vælgere, altså vores græsrødder, som vi jo har efterlyst kræfterne i. Vi har et tema, der handler om, hvorfor bliver der ved med at opstå en situation? Hvorfor er det mulighed for, at der hele tiden kommer til, at flere og flere trækker sig ud af politik? Hvad kan vi gøre for at få det her billede væk? Det vil jeg godt høre jer komme med nogle indspark om. Ja? Nå, det kan der... Jeg har stået foran en café og et helt liv, så det kan også gøre det. Men det er nogle stille elever, jeg har, vil jeg lige så sige. Så stille er det ikke over dag. Dertil vil jeg sige, at det for det første er der jo en stærk psyke til, for lige meget hvad man gør, så er det forkert. Men det jeg nok er lidt træt af, og det er det jeg hører, når jeg kommer rundt til mine jævnaldrende og veninder og hvad det er ret sammen med, det er for det første, at der er jo alt for få selvstændige erhvervsdrivende med. Al ære og respekt for alle disse mennesker, som starter som 12-13 år i politik, og så bliver de jo ved til de er 60-70 år, og så er de lidt nok ved at være for gamle, men de bliver ved i mange år. De mangler noget jordforbindelse. Når jeg tænker på, hvad der skal snakkes om sundhedssystem og ældreområdet, det er jo det, jeg hører mig om. Ved I hvad, mange af de der politikere, og nu bliver det jo sådan almindeligt, enten de venstrefolk og konservative og SF eller hvad det er, de har jo aldrig været på et plejehjem og arbejdet mere end 1 eller 2 uger. Og det er jo så det, hvor jeg går hen på. Jeg kender jo godt problemerne på gymnasierne også, selvom det er nogle dage siden, jeg har været med i det her. Der er jo forskel på at sidde og læse i en bog, det skulle ikke være nødvendigt at sige, og så stå midt i suppedasen og skal tage stilling til det. Og alt mulig respekt for dem, der tager en akademisk eksamen, ingen har. Men hvad ved de om at være svært begavet, og om at være i en specialklasse, og om man skal finde et eller andet arbejde. Så det er sådan noget klik, hvor han hører noget om. Men jeg alle dem, der sidder inde i Folketinget, der var en venstremand i går, han er advokat, jeg kan ikke huske navnet, for jeg er jo gammel. Og han sagde jo, mange politikere i, i København, Folketinget, de lever i en osteklokke, og hvor har han ret? Osteklokken. Og man skal have stået med sit ben i suppedasen. Ja. Ja. Og hvor bliver de erhvervsdrivende af i politik? Jamen det er fint. For mange vil det jo måske nok rejse et spørgsmål. Har man lyst til at gå ind i underholdningsindustrien? Det går ikke. Nej, det gør jeg jo. Jeg hedder Morten Held, jeg er formand for Ekstra Brønderslev. Jeg synes, at mange en vigtig spiller her, det er simpelthen vælgerne. Fordi man kan sige, at man kan godt skyde skylden over på pressen, man kan godt skyde skylden over på politikere. Men det ændrer ikke ved, at vælgerne har også været sammen. Altså man er nødt, hvis man er i et demokrati, så har man pligt til at deltage. Man har pligt til simpelthen at gå ind og bidrage. Og der kan man så sige, nu sidder vi her og lytter på hinanden, ikke? Og man sidder og reflekterer. Bare det at gå herop, der sidder man og tænker på, hvad skal jeg så sige? Men hvis nu man er på de sociale medier, og man ser et billede af Anders
bruger med skinnende tænder, som du selv lavede tidligere i dag, så kan jeg lave et like, eller hvis jeg er uenig med andet, så kan jeg også give en sur kommentar. Og det vil sige, det er selvfølgelig et vilkår, men det ændrer ikke ved, at hvis vi skal sikre, at det her det fungerer også, at vi vil have de politikere, som skal stille op og som har de rigtige meninger, uanset om de er selvstændige eller de er funktionærer, hvad det er, så bliver vi nødt til også at opfordre til, at man bidrager. Og det tror jeg, altså det gode ved sådan en selvrettelsesagelse, som det her møde er, på mange måder, det er jo egentlig også, ikke, at det forhåbentlig får for eksempel venstrefolk og os andre til at stille op og så sige, at vi er simpelthen nødt til at bidrage. Det behøver ikke være i politik, det kan også være i foreninger og alle andre sociale sammenhænge. Fordi det er det, der gør, at man et eller andet sted selv får de politikere, som der sidder eksempelvis. Ja, det synes jeg egentlig også, at det er en ret. Vi skal reflektere over os selv, vi skal lave en selvrensagelse, hvad kan man selv gøre, som Michael var inde på. Vi er nødt til selv at yde noget for fællesskabet, som vi øvrigt alle sammen. Hvad gør vi ved det? Hvordan vækker vi vælgerne? Godt spørgsmål, sikkert. Nå ja, det er jo ikke fordi folk er sløve. Det kan vi jo se også, der kommer fra små samfund. Er der noget, der kan sætte folk op? Det er jo det, når man skal nedlægge skolerne blandt andet, ikke også? Og plejehjem og så videre. Men jeg vil da også sige fra, at politik er jo blevet kompliceret. Og det er jo også derfor, man har alle de akademikere, der er en årsager til. Der skal jo en vis indsigt og en vis uddannelse til, når de kommer her med stakkevis af aviser. Det er jo en samfundsudvikling, og den kan vi jo ikke lave ret meget op med. Men derfor er det alligevel en skam, at der er alt for mange, der ikke kommer ind på Christiansborg, altså selvstændige erhvervsdrivende og hvad der ellers er. Det er det. Alt ære og værd for alle de fine eksamener. Det er ikke noget om dem. Men det er også godt at have nogen, der kender til noget praktisk arbejde. Ja, så nu tror jeg, vi skal tage en runde fra panelet igen. Michael, hvad er din indspark til det, du har hørt lidt videre? Ja, det er jo fuldstændig rigtigt, det Morten han siger om vælgeren. Det er faktisk det her, det drejer sig om. Det er klart, at hvis ikke de stemmer for nogen, så har man ingen fremtid i politik. Og sådan skal det jo være. Og derfor vil jeg også lige sige, at medierne, nu vi kritiserer lidt og nogle ting, men medierne er også vores samarbejdspartnere. Vi skal jo bruge dem, fordi man kan ikke sælge politik, hvis ikke man gør det på en eller anden person. Vi skal ud, og det er svært at samle folk på samlingshusen. Altså skal vi på Facebook, eller vi skal have fat i pressen. Og vi har et gensidigt samarbejde. Det skal I også huske hele tiden. Og kan man ikke få det til at fungere, så er man jo over det. Jeg tror, at det, som Inger hun siger omkring en medindflydelse, og nu er jeg lidt på en vision, som jeg har, og det er, at vi kan inddrage flere i beslutninger. Og det er jo derfor, jeg mener, at mange er venstrefolk. Fordi når vi får de beslutninger tæt på, hvor vi måske har borgerbudgetter ude omkring i byer, hvor vi går ind og spørger folk, hvordan vil de selv lave nogle ting, sådan at vi får flere inddraget. Og det kan vi godt arbejde lidt på i vores samfund. Jeg ved nogle beboerforeninger, der selv tager opgaver i deres distrikt og sådan noget. Det fungerer ekstremt godt, når det kommer tæt på, men det er kommet for langt væk nogle gange. Og så kan man sidde og skælde ud, så sidder man kun og har kommentarer positivt eller negativt, så bliver det det glansbillede, jeg nævner. Så vi skal have de der beslutninger tættere på os selv. Det synes jeg er en rigtig vigtig ting. Men som sagt, vi skal også sørge for, at der er samspil. Det gælder både til politikere og folketingspolitikere, det gælder til pressen. Og det er helt rigtigt, at der er næsten ikke nogen i Folketinget af almindelige mennesker. Fordi det har vi, nu er jeg så godt selv lidt blandt andet det her, men ikke i Folketinget, men i politik. Der er alt for få, der er uden arbejde, som det også bliver sagt. Der sidder nogen, der er uddannet næsten til politik akademisk. Og det er en katastrofe, fordi de kender ikke den virkelighed, som andre lever i. Det er så der, det er vigtigt, at de kommer ud og oplever. Og det synes jeg faktisk, det er et problem. Og det er jo rigtig dygtige mennesker. Men det er bare ikke det, vi altid har brug for. Vi har brug for nogen som os selv, det vil jeg egentlig kan sige. Så lad os få spredt det lidt ud, sådan at man kan se sig selv som vælger. Det er nogle af dem, som man gerne vil spille på. Men det skal vælgerne jo selv. Nu står jeg sådan set og siger, at vælgerne er en lille smule dumme. Fordi de er jo ligesom også flere, dem er også selv vælger. Og vi er jo ikke alle sammen lige kloge. Og det er politikere bestemt ikke. Men altså, husk det. Man vælger jo lidt også nogen, der kan repræsentere en, og det som også Inger siger omkring nogle med forskellige problemstillinger, der er man også nødt til at have nogen, der kan repræsentere de synspunkter, og ikke bare sidde med en akademisk viden om tingene. Ja. Fint. Martin. Ja. Jeg synes, det er en meget spændende debat. Der er en god balance mellem det principielle og så det sådan lidt mere praktiske. Jeg synes, de indlæg, det
som vælgere. Det skal vi jo også huske på. Årsagen til, at der måske er nogen, der føler det her skred, hvor at det nærmest er ene folk, der er uddannet til at sidde på borgen, det er jo, at vi stemmer på dem. Det er jo den primære årsag til, at de sidder der. Lige for at nuancere mit synspunkt omkring processen i Venstre, så skal der jo være plads til de synspunkter, der skal være plads til mit, og der skal være plads til stort, altså inden for rimelighedens grænser, alle synspunkter. Fordi sådan et parti er Venstre jo, hvor der er højt til loftet og langt til døren. Det har vi jo hørt nogle gange de seneste dage her. Jeg har det jo bare personligt sådan, at havde man nu arrogant fra kritikken af bordet og sagt, at der var ikke noget at komme efter, jamen så havde det i min optik en større berettigelse at åbne munden. Det er klart, at vi er jo ikke forpligtet til fuldstændig ukritisk at bakke den til hver tid siddende ledelse op. Så nogle folk, de er gode at have, når der er vind i sejlene, men det kan også nogle gange blive lidt klods om benet, når der så er modvind med den her ukritisk. Men det er klart, når processen så er der, at man har taget bestik af situationen og indkaldt til hovedbestyrelsesmøde, så har jeg det jo sådan, i hvert fald personligt, at jeg synes, jamen så lukker vi munden, indtil vi har taget en intern beslutning i partiet. Ja. Anders? Jeg må også sige det igen. Jeg tror, det er det, som vi har brug for i Venstre, og det gælder jo sådan set i alle partier i hele den demokratiske debat, det er, at vi lige præcis får gang i den igen. Det er, at vi får noget mere ligesom det, vi har nu. Så vi får at lytte lidt til nogle af de oplevelser, som vi hver især har, når vi møder virkelig ude rundt omkring og får dem bragt videre, fordi det er jo det, der er behov for. Sådan at det ikke bliver en osteklub. Fordi det er jeg meget enig i, at det tror jeg for mange vedkommende, det er blevet. For alt for mange, det var så set det, jeg tillod mig at sige i mit oplæg, så er det blevet et job, hvor det at være en del af det, er det vigtigste. Og hvis det er ligesom at det, man sætter i centrum, så er det jo klart, så vil man jo gå rigtig langt for at være en del af holdet. Og så er man måske også villig til at gå på kompromis med rigtig mange ting. Villig til ikke at lytte til det, som ens bagland siger. Fordi at man gerne vil følge med den vej, hvor den bedste taburet nogle gange er. Så derfor så synes jeg jo, at den kritik, som nu har kommet ud i fuld flor, den må vi også vende imod os selv i organisationen og sige, vi har også behov for at have en mere åbenhjertig debat med os selv og med hinanden omkring, hvad det er for nogle ting, som vi vil ændre på i samfundet, sådan at dem, der repræsenterer folkevalgte og i organisationerne, de kan bære det videre. Hvad det er, der rører sig rundt omkring. Altså for eksempel, hele landbrugsdiskussionen har fyldt rigtig meget her i Nordjylland. Det er jo noget af det, som man jo vel godt kan sige, at vi ikke har været helt tilfredse med den måde, som det har udviklet sig på, og også den politik, vores eget parti har ført tidligere. Så må vi jo rejse den, så må vi tage den debat, og det er egentlig, det kan gælde både internt og eksternt, fordi det er jo nemlig politik og politiske holdninger. Vi skal ikke lukke os sammen på den måde. Men vi har jo også en forpligtelse til, at vi internt bruger de kanaler, vi har, til at præge det. Og det kræver jo, som du også selv siger, at man møder op, og man deltager i den politiske debat, men så kan vi da ikke forlange, at der er nogen, der vil lytte. Og vi kommer ikke til at få et folketing, som er repræsentativt sammensat af de erhvervsgrupper, som er i samfundet. Fordi at langt de fleste unge har jo gjort lige præcis det, som vores samfund giver mulighed for, nemlig at tage en uddannelse. Det er da fantastisk. Det er da fantastisk, at man har mulighed for at tage en uddannelse inden for det, der interesserer i vores samfund, den måde, vi har bygget det op på. Det er vi altid. Jeg er ikke blevet landmand, ligesom min far han var. Det ville jeg have blevet, hvis jeg var født for 50 år siden. Og så når vores samfund ændrer sig, det er jo en positiv udvikling, at vi rent faktisk har fået en frihed til at vælge og arbejde med de ting, der interesserer os. Det betyder jo ikke, at man ikke kan lytte til, at man ikke kan repræsentere, eller man ikke kan bære de ting videre, som optager ud rundt omkring. Det er jo det, det drejer sig om. Men det kræver, at debatten er der. Det kræver, at der er nogen, der prikker på skuldre og hjælper til at skubbe med op ad bakken. Og lige nu kan det godt ske, at Venstres formandskab og Lars Løkke har behov for at skubbe op ad bakken. Lars Løkke elsker også at cykle. Og skal rykke. Det kan godt ske, at vi skal lidt skubbe op ad bakken en gang imellem. Så må vi gøre det. Fordi hvis vi tror på, at det er de liberale sager, som er det, der er det bedste for Danmark, så er det jo ikke noget, at vi render rundt og skændes undervejs, og at vi ikke ligger i læ, at vi kører solo ind, starter alle sammen. Så må vi lægge os i læ af hinanden, lægge os på hjul, og så sådan, så vi kommer fremad. Det er sådan set den vej, der er. For så kan vi jo være til at ændre tingene. Også for os, der er nede på gulvet i partiet. Det er den vej, vi skal.
Det er rigtig godt, det her. Det minder om de gamle dage. Ja, det gør man. Det er vej. Det er godt. Lone, jeg tror, at tiden er kommet nu, så vi runder mødet af. Vi har fået rigtig mange gode indspark. Men mindre der er nogen, der sidder og brænder. Ja, der er ikke noget brænder her. Ja, selvfølgelig. Ja. Den, der brænder, Skal han da have lov til at se. Er nu det ikke... Jeg kender det, at man lige skal have øjenkontakt med flokken, før skulderen de lige ligger sig ned, så man er klar til... Ja, det er smule nervøs. Jeg hedder Rasmus, og jeg er næstformand i Venstres Ungdom i Brønderslev. Og jeg vil egentlig bare sige, at vi er i gang med at arbejde med at skaffe os nogle nye medlemmer. Og vi skal jo have nogen, der ligesom kan følge lidt videre. Og der sidder en masse ældre mennesker, og vi er i hvert fald med til at trække gennemsnittet godt og grundigt ned. Vi kunne rigtig godt tænke os, at hvis I har, det kunne være et barnebarn, det kunne være et bekendt barn, eller sådan noget, som egentlig interesserer sig for det, for det er vigtigt, at barnet også interesserer sig for, eller det er også interesserer sig for at være med i politikken. Kender I en, så må I hjertens gerne sige til, fordi at jeg har oplevet, at der også har været mødre, der er kommet til mig, medlemmer af Venstre, som har sagt, at jeg vil virkelig gerne, at min søn, han kommer ind og være med til det her. Men når man så oplever, at barnet ikke, eller det unge menneske nu ikke har lyst til at være med, så er det selvfølgelig også noget, vi skal acceptere. Men kender I en, som har interesse for politik, så må I hjertens gerne sige til, for vi står altså mange med nogle medlemmer, især op til Anders Broholms valg i 2015. Det var egentlig bare lige det, jeg ville sige. Det er rigtig vigtigt, at hvis man skal tage grænsen til et rum, så skal vi altså have noget til at komme op på siden af de gamle strå til det grove rum. Ja. Jeg er lange, og jeg er nu handicappet i øjeblikket, så jeg lever mere. Ja, det er jo dernede. Og jeg kan nok snakke sådan, I kan høre, og det skal være ganske kort. Jeg vil gerne sige tak, fordi I stillede her møde af. Det synes jeg var en vældig idé, og det synes jeg, I skal fortsætte med at gøre, også til næste år. Fordi når det er sådan en anledning, så tror jeg, at der er større chance for, at der kommer noget godt. Nu ved jeg det godt, at der er mange flere medlemmer i foreningen, end der er her. Men alligevel så, jeg synes, jeg er positiv over, at der er kommet dem, der er. Og så vil jeg gerne sige, at jeg har været medlem af det parti i over 50 år. Og igen i det her forsamling vil jeg gerne tilbage, eller komme med en vis skuffelse over det forløb, der har været. Og det kunne få mig til at stemme på et andet parti. Absolut ikke. Men jeg er skuffet over, at en sådan en personsag skal fylde det, der gør, og der vil blive ved med at gøre, desværre. Og der vil blive brugt alt det, der overhovedet kan hænge på, det vil blive brugt frem til næste år. Det er der overhovedet ingen tvivl om. Og det mener jeg, vi kunne have undgået. Tak, Jørgen. Lige en kort bemærkning. Jeg hedder Kai Jensen og er medlem af Vestervælgerforeningen her i Brønderslev. Og nu snakker vi om medlemmer og interesserer sig for politik, og vi skal tilbage til græsrødderne. Og hvad er det så, at vi taler om? Jamen, vi taler om de der politikere, som sidder over på borgen. Altså, hvis vi skal tilbage til græsrødderne, og vi skal tilbage til at skaffe nye medlemmer til Venstre. Vi har talt om i vores forening, hvad kan vi gøre for, at der er nogen, der interesserer sig for politik, interesserer sig for fællesskaber, som vi snakker om, interesserer sig for, hvad er det, der rører sig i samfundet. Og nu er det ikke kritik, men der er vi jo så nødt til at skal tilbage til græsrødderne. Det er så vores byråd. Det er jo, altså, vi sidder 6-7 mand i en Venstrevælgerforening. Vi kan ikke gå ud og være medlemmer. Det kan vores byrådsmedlemmer ved at være åbne i pressen. Komme noget mere frem i pressen og fortælle, jamen hvad er det, vi vil i Venstre? Er det frihed og fællesskab? Altså, som Simon Spies sagde, altså, dårlig omtale, det er faktisk bedre end ingen omtale.
skal kunne skaffe flere medlemmer og interesse for politik, jamen så er vi nødt til, og dem, der har adgang til medier, at de gør noget og fortæller, nu vil vi det i Venstre, nu vil vi det, og nu vil vi det, og nu vil vi det. Tak. Tak. Nu er I give ordet til Lone for lige nogle afsluttende bemærkninger omkring debatten. Så vil Lone bede om, at vi synger en sang, så vil du runde debatten, når vi har sunget den her sidste sang. Og så er vi ude i den gode natur. Debattere videre bagefter. Ja, men jeg vil lige knytte nogle kommentarer til vores møde i hovedbestyrelsen. Det er jo sådan, som Martin ganske rigtigt siger. Jeg er født medlem af hovedbestyrelsen i og med, at jeg er formand for kommuneforeningen. Jeg er 98 kommuneforeningsformænd og 132 medlemmer af hovedbestyrelsen. Jeg kan godt løfte sløret for, selvom Søren kunne være her også, det er noget af det, jeg vil sige nu. Det er allerede blevet sagt til pressen. Det billede, der er blevet tegnet af vores hovedbestyrelsesmøde, har været noget på tegnet. Det skyldes jo, at der har været utrolig meget fokus, da vi ankom til stedet i Odense Kongrescenter. Der var jo en flydespærring af TV2 og mikrofoner og alt muligt omkring, og selv jeg, som jo ikke er kendt, fik slået alt muligt op i hovedet. Vi skulle gå ind og skulle nærmest kropsvisiteres. Der var virkelig fuldstændig styr på, at der ikke kom noget med. TV2 havde besøgt os med mange gange. Der var fuldt hus, 132, dog kom Anders Fogh Rasmussen ikke, for det gjorde Henrik Kristoffersen heller ikke. Men ellers så var samtlige kommuneforeningsformænd ganske få med stedfortræder. Og det siger jo noget om, hvor væsentligt det var. Og stemningen, den var virkelig også helt oppe i det røde felt. Altså forstå på den rigtige måde. Folk var i den grad spændt på, hvordan det her det ville falde ud. Det ville gå både den ene og den anden vej. Vi havde godt set, at pressen havde været ude med en video, så det var måske nogen, der forventede. Men i hvert fald, det tog jo som bekendt 7 timer. Og for sådan en som mig, der også har lidt kul i røven, undskyld udtrykket, må man ikke sige, men så var det altså lang tid at sidde ned. Først så gik Lars Løkke på, og Rasmus, hvis du er nervøs for at stå her i dag, så kan jeg godt sige dig, at der var en Lars Løkke, der var 10-fold mere nervøs den dag, han gik ind. Normalt er det sådan, at når vi har møder, så går vores næstformand, Christian Jensen, rundt og giver hånd til samtlige. Han har fornemmelsen af, at han har fornavn på os alle sammen, hvor vi kommer fra. Og det gør Claus Rig også. Lars Løkke kommer altid krydset som den allersidste, og har aldrig tradition for det. Og det er altså noget, som også er helt bekendt. Det gjorde han så den her gang. Og som jeg snakkede med min tidligere på læse om, at det virker lige lovligt indspist det her. Men han var rundt og gik rundt og tydeligt nervøs. Han brugte de første 20 minutter på at redegøre om hans personlige tilgang til det hele. Og så tog Claus Rig over og redegjorde punkt for punkt for, hvad sagen handlede om. Og det er også det, som vi medlemmer på sendt ud, bare lige før det, på det her lille stop, der kom i går. Ja, så gik selve debatten jo i gang, og der var 60, der syntes, de skulle sige noget. Og det var stort set det samme, der blev sagt hele retten ud. Dyb mistillid til ledelsen, stor kritik af Løkkes personlige håndtering af, hvordan hans fremtræden skal være. Ikke mindst krisehåndtering omkring pressen, som jo er katastrofalt, som jeg plejer at sige, hvilken som helst bankoforening kunne have gjort det bedre. Og det tog de til sig. Selvfølgelig, de kunne heller ikke andet. Der er ikke nogen tvivl om, at de går op for dem, at lokalforeningerne er i den grad i armslængde med ledelsen. Der var folk, der var helt entydige og sige, du skal gå. Det var cirka, det var rigtig mange, der gjorde det. Og det var ikke sådan, at nogen kunne tage fejl. Der var så også en masse, som vil have, at han skulle blive. Og på den måde ved at ytre sig, så skal jeg hilse at sige, det var også derfor, det tog så lang tid. Folk havde alt mulig tid til at give deres mening til kende, og deres baglægs mening til kende. Fordi det var simpelthen for at blive udstyret med et mandat for lokalforeninger. Det havde jeg også regnet efter her i Brønderslev, som en 50-50 ude i forsøgt at spørge baglandet, om de kunne høre i deres bestyrelser. Vi har 8 lokalforeninger og medlemmer. Hvad er op og ned? Hvad synes I her? Der var nogle kommuner, der havde tommelfingeren ned hele vejen rundt, og omvendt også nogle, som havde tommelfingeren op. Og da vi gik til den her famøse pause kl. 10:12, der var fornemmelsen af, at vi pegede i hvilken som helst ret. Så kommer det sjovt, og det har jo også været sagt før, hvad sjovt er det ikke, men det underfundige det er, at Løkke gik ud sammen med Christian Jensen, og vi andre stod der, så gik vi solvand. Og så gik der en halv time, vi havde kun skulle have haft 10 minutters pause.
trykkede lidt, fordi nu er det nok nu. Så rejste Christian Jensen op, og så leverede han en tale af bibelske dimensioner for nu at blive lidt. Der var godt 10 minutter om en faktisk fantastisk spændende tale, som en anden har sagt, som jeg citerer, alle hans bedste. Det er simpelthen sådan snakker om de rejser. Og så rejste folk sig over klappen. Ja, men Viborg havde så bedt om, at der skulle laves en afstemning om et ekstraordinært landsmøde, som vi kunne vælge formand. Og det skal der jo som bekendt være en tredjedel, der mener, vi skal, for det er realiseret. Louise Gade, som vores ordstyrer, spurgte, om der var stemning for, at vi holdt den afstemning, og det var det ikke. Og så var det, som jeg plejer at sige, at den her mærkelige fornemmelse efter de her 7 timer, hvor det kunne vende med den retning, ligesom gav sådan en sus, ikke? Og det var sådan, det var. Og så var det færdigt. Og alt virkede egentlig sådan lidt, det var jo egentlig meget nemt, så det var godt, det gik sådan gik. Folk gik så hjem, vi skulle så hjem i den her horde af presfolk, som godt nok vi havde håbet, vi kunne lade død ved at holde død så længe, det kunne vi ikke. Der var jo et helikopter, der kørte, det var nærmest en krigszone. Men den ene, som så, dem som havde været meget, meget anti-lykke, modererede deres kritik, og i baglandet, som det er nu, kan jeg se, at folk forsøger lige at se, hvordan man ledes er. Det vil jeg også her med møde i vores kommuneforening gøre hen over de næste dage. Men i hvert fald, det som er essensen, det jeg vil sige i forhold til hvordan fornemmelsen er for opbakning, det er, at den følelse, jeg fik, og også mange af de andre, det var, det her står så sammen om. Så hvis der er nogen, der prøver at sige, at der er dybe kløfter, det er der selvfølgelig, men der var helt klart en fornemmelse af, at den her beslutning, den er vi altså enige om, at den er taget, og så må vi simpelthen forsøge at få rullet op i det her. Så det er i hvert fald min, og jeg vil tro, at det er sådan, alle har haft fornemmelsen, fordi det var virkelig en meget, meget speciel dag. Men der var ikke nogen, der ikke fik lov at sige noget. Der var heller ikke nogen, der blev buet af, hvis man var uenig. Der var en virkelig fin debat på turen. Det kunne man jo godt forestille sig i noget, der er så højspændt som det her. Det var der altså ikke. Ja, det var lige min korte grundreferat af mødet her, som jeg har stadig nok ikke for oprettet som behov, hvordan det er. Jeg vil gerne sige tak til de 3 indlægsholdere for rigtig gode indlæg. Det var Michael, jeg blev lidt fast i dit valg af sang, hvor der indgår de nære ting der, hvor der indgår linje. Du under dig aldrig rest eller ro, det synes jeg var. Det er sådan lidt dampbart som dig, eller meget. Det snakker altid, ja. Ja, og så vil jeg sige tak til Morten, selvom der var lidt mislyde, så skyldes det ikke, at mislyde her i dag i den her grundlovsdag i vores parti, det håber jeg i hvert fald ikke. Og så vil jeg sige tak til dig, Gert, for en virkelig inspirerende og fin måde at håndtere vores liv på. Ja, det var sådan set det, så vil jeg sige rigtig tak for, at I kom. Er der nogen, der skal spørge nogen om noget til noget, så er I jo velkommen her. Og så vil jeg skille sol, håber I får en fortsat god dag. Tak for, at I kom. Blæsken går frisk over Limfjordsvand. So far.
Det var